Kristen Gammeljern, skrevet af Ole Lund Kirkegaard, oplæst af Richard F. Jacobsen. Kristen Gammeljern levede af at købe og sælge gammeljern. Han havde en stor have bag sit hus, fuld af skrammel. Der var for eksempel rustne barnevogne og gamle biler, kaffekander og rør, køleskaber og varmeapparater, som ikke længere kunne varme, og en helt masse andet ravelse, som ikke lignede noget som helst. Ja, der var et syndigt rod og virvar i den have. Selv gik kræsen altid rundt med en gammel hat, der så ud til at være et par hundrede år gammel, og han røg på en fortykket cigar. At han røg, var måske så meget sagt, for der var aldrig nogen, der havde set ild i den cigar. Der kom mange børn hos kræsten, for han var god til at fortælle historier. En dag sad han og fortalte for to store børn og en lille snotnæset dreng med snavset knæ. Fortæl om gamle dage, sagde den lille dreng med snotnæsen. Åh, gamle dage, sagde kræsten. Ja, gamle dage, dem var der noget ved. Tag nu vinteren dengang. Det var vinter, så det baskede til noget. Dengang frøs det, så ørerne faldt af folk, og kragerne faldt ned fra himlen, og isen på søerne var mere end 8 meter tyk. Var der også sne? Sagde den lille dreng. Om der var sne, råbte kræsten. Han var ved at falde ned fra en gammel vaskekumme, han sad på. Sneen væltede ned og dækkede husene. Folk måtte klatre ud gennem skorstenene, hvis de ville på arbejde. Men det var der forresten ikke ret mange, der ville. Hvordan var der om sommeren, sagde den ene af de store. Åh, sommeren, ja, kræsten smilede lykkeligt. De var vidunderlige. Solen skinnede hver eneste dag, og lærkerne sang under himlen, og køerne græssede på markerne. Varmen fik flæskestegen til at smelte, og sommetider var det så varmt, at hønsene lagde hårdkogte æg. Jamen, regnede det der aldrig? Spurgte børnene. Regnede, råbte kræsten. Jamen, er I da splitter ravne gale? Det regnede evigt og altid. Det sjaskede ned. Det regnede så meget, at folk kunne sejle rundt i deres haver og fiske. Og blæse gjorde det. Det stormede og ruskede, så træer og hatte og gamle bedstemødre kom susende gennem luften. Jo, jo. Det var tider dengang. Var der også røvere? Spurgte den lille dreng. Kræsten var nær ved at vælte ned af sin vaskekumme. Det myldrede med dem, råbte han. Dengang var næsten alle mennesker røvere, og de røvede alt. Alt. Spegepølsemadder, ostemadder, levertræn, søm, skruer, trillebøger, storkeredder. Ja, selv bladene på træerne røvede de. Til sidst begyndte de at røve hinanden. Fik man også julegaver? Spurgte den lille dreng. Om man fik julegaver, sagde kræsten. Man fik masser af julegaver. Husene var proppet med julegaver året rundt. Også om sommeren, spurgte børnene. Og ja, sagde kræsten. Om sommeren fik man sommerjulegaver, og om søndagen fik man søndagsjulegaver. Folk kunne næsten ikke komme omkring for julegaver. Havde de is? Spurgte den lille dreng. Om de havde is, sagde kræsten. Naturligvis havde de is. Der var en isbutik i hver andet hus. Den ene af de store børn så sig omkring. Havde man også skrammel dengang, spurgte hun. Åh, sagde kræsten. Der lå de dejligste dynger af skrammel overalt. Folk vadede rundt i skrammel til langt op over halsen. Jo, dengang var der skrammel at samle på. Han rejste sig op. Nå, sagde han. Nu må jeg nok til at kigge lidt på mit eget skrammel. Så farvel med jer. Da børnene traskede hjem af, sagde den lille snotnæsede dreng. Det var vel nok tider, de der gamle dage, var? Åh, sagde de store. Kan du da ikke forstå, at det er løgn alt sammen? Bedte Splint. Men den lille dreng drømte alligevel om de gode gamle dage, da alting var større og bedre end nu.